bedstefar. Hej far. Hvordan går det i dag? Er maden blevet bedre? Får du sovet? Det er jo, det er fint. Vi kunne have haft guldbryllup på søndag. Far, du ved godt, at du ikke må forlade hospice. Hvad er det bedste, far gerne vil? Han vil rigtig gerne op og besøge bedstemor op på kirkegården. Bedstefar plejede altid at lægge en rose på hendes gravsted til deres bryllupsdag. Men hvorfor kan han så ikke det? Det er fordi bedstefar er nødt til at være der, hvor han er nu. Jeg vil gerne give ham en rose næste gang, vi besøger ham. Se, bedste. Jeg har taget roser med til dig. Tak, Freja. Verden fortjener dig ikke. Det er ligesom dem, du plejer at give bedstemor. Det kan ikke passe, det skal hende sådan her. Far. Skal jeg lukke? Jeg kan forstå, at det her overhovedet ikke kan lade sig gøre. Du må forstå, at jeg bare er nødt til at sige ordentligt farvel til hende. Skal jeg ikke dø i fred? Far, stop. Jeg vil ikke høre det ord her. Personalet har sagt, du ikke må forlade hospice. Okay, hør her. Vi skal altså have bedstefar ud af hospice, så han kan give bedstemor sin rose. Bedstefar, han bor på værelse 317. Det ligger på den gule gang i fløj 1B. For at komme derhen, må vi forbi sygeplejerskerne, uden at blive opdaget. De er vagtskiftet kl. 1, og der hænger alle nøglekortene på vagttavlen. Er I med? Det har jeg aldrig prøvet før, så det er sikkert mega godt til. Vi sidder altså klar kl. 5 minutter i 1, sniger os ind med vagtskiftet, sætter et æggeur som afledning, tager nøglerne fra tavlen og finder bedstefars værelse. Derfra ruller vi ham afsted på gangene og ud af hospice, mens sygeplejersken bliver snydt af æggeuret. Nemt, ikke? Freja? Bedstefar, vi skal afsted nu. Jamen afsted? Jamen, der er da lang tid til frokost. Nej, vi har ikke tid til frokost. Vi skal på kirkegården. Ja, vi skal. Hvad venter vi på? Det. Thank you.
Tak, Freja. Tusind tak. Selvfølgelig, bedstefar. Hej, far. Hej, skat. Jeg vil bare lige sige, at jeg kommer og besøger bedstefar en halv time tidligere, end vi plejer. Er du stadig hos Lotte? Men kan du ikke bare selv cykle derfra? Jo, det er fint nok. Vi ses dernede. Godt, hej. Hej, hej. Vi skal afsted nu. Så ruller vi. Hej med jer. Hej, min dreng. Og velkommen til. Hvad er der lige med dig? Nå, så mener ikke noget. Det er jo bare en dejlig dag, ikke? Jamen, okay. Jamen, jeg henter en kop kaffe, så. Ja, ja.